Nu er du blevet klogere på, hvordan e-reolen Go rent teknisk fungerer. Lad os prøve for en stund at kigge på, hvordan du finder inspiration til, hvad du skal læse, og hvad blå titler er. E-reolen Go's forside er et godt sted at starte. Prøv at scrolle ned på forsiden, når du åbner appen. Her er mange spændende genrer, udvalg og trailere for film også. Der kunne være en god titel, man havde let efter eller ikke kendte. På e-reolen Go kan du finde klassiske litterære genrer som eventyr og spænding, men e-reolen Go byder også på mere utraditionelle genrer som overrask mig, dyr, kærlighed og meget andet. Det betyder, at du kan stå dig løs og blive overrasket. Prøv måske at kigge på flotte forsider og blive inspireret. Du har et begrænset antal lån om måneden. Det er vigtigt at huske. Det er forskelligt fra kommune til kommune. Det kan du se under min side. Men heldigvis så er de blå titler altid tilgængelige. De blå titler er e-bøger og lydbøger, du kan låne ubegrænset. Du kan kende de blå titler på, at de har et blåt logo og ikke et rødt. De blå titler låner du på samme måde som de røde, og du kan finde dem på min side efterfølgende. Husk, hvis du er i tvivl om noget på e-reolen Go, så kan du altid bruge hjælpknappen eller kontakte dit bibliotek. God fornøjelse med e-reolen Go!